Det, der var en vinkel på, som mindede mig om, at den har jeg faktisk forholdsvis tit støder på. Forskellen, der er på, hvor let det er for os at tænke i et visionært mål, eller hvor svært det er. Hvor der er nogen af mine kunder i hvert fald, som har virkelig nemt ved at, de kan komme helt ud i en meget ambitiøs og stort, langvarigt mål, og visioner, hvor de vil hen, og drømme sig helt derud, og de kan også være meget visionære med at være der. De kan se sig selv, de kan mærke det, de kan føle at være der. Og så er der andre, hvor det overhovedet at tænke længere ud end måske et år, eller 2 måske, er meget, meget svært, og det bliver sådan noget abstrakt, svært at forholde sig til. Og de bliver nærmest lidt demotiveret af det, af tanken om det, fordi, nej, nu er der jo noget, jeg ikke kan, følelsen. Og så er der alligevel noget i dem, som egentlig gerne vil. Og i går havde jeg en kunde, som har lidt svært ved det, og kom derud. Det er fint nok, når det er mål sådan lidt tættere på, 1 til 2 år, og så kan bryde den baglæns ned, men det at komme længere ud er rigtig svært. Så jeg har selvfølgelig nogle take på det, men jeg er nysgerrig for at høre, fordi vi ved jo fra virkelig meget forskning, og jeg ved også godt, at der er debatter ude i æteren omkring, om vi overhovedet skal sætte mål eller ikke skal, men vi ved, at for den menneskelige psykologi og for vores trivsel og tilfredshed i livet, så er det en af de vigtige faktorer, at vi sætter os nogle mål. Så dine erfaringer, take på det her med, hvis vi møder nogen, som har svært ved at rykke sig ud i et fremtidsmål. Hvordan hjælper vi dem? Ja. Og hvad har du råd i det? Ja, og det er et meget vigtigt emne, synes jeg selv, og er stor tilhænger af det at sætte mål. Og når jeg møder snakken omkring det her med, at vi ikke skal sætte mål, så bliver jeg sådan meget nysgerrig på, hvorfor det egentlig er et argument. Og det, som jeg oftest falder ned i, det er, at jeg synes, jeg hører folk måske er lidt bange for den her demotivation, som du selv er inde på lige i starten her. At når man sætter sig et mål, og man ikke når det, så kan man opleve at blive demotiveret. Og det kan jeg godt forstå. Og derudover så er det jo, som du også siger, at når vi evner at sætte mål, jamen så bliver det, vi gør, alt andet lige mindre diffust, fordi vi har en form for klar retning på, hvad det er, vi skal. Men det her med at sætte mål kan jo også være et problem i den forstand, at hvor vi i gamle dage, hvor vi havde en mere stabil verden, jamen der kunne vi godt sætte nogle meget langsigtede mål, fordi at verden ikke ændrede sig så meget over tid. Men det vi jo ved efter de sidste 4 år, jamen så kan der ændre sig ydre faktorer, der gør, at der ændrer sig så meget, at det at vi sætter mål, bliver vi nødt til i hvert fald at lave lidt om på. Det ændrer ikke faktum ved, at det at sætte et mål, det synes jeg stadig er en god idé, fordi det sætter en eller anden form for retning for, hvad end man skal gøre. Og så kan det godt være, at man under tiden skal korrigere på det mål, fordi alle tingene rundt om har flyttet sig så meget. Men det giver stadig det her perspektiv, at man går efter noget, og man så derefter også kan prioritere i forhold til, hvad bruger man sine ressourcer på i den sammenhæng. Så når vi taler om det her med de her meget langsigtede mål, så deler jeg i hvert fald nogle gange det her op med at sige, hvad er det for en type mål, vi arbejder med? Fordi der er et destinationsmål eller resultatmål ude i tiden, som vi ikke nødvendigvis selv har den store indflydelse på, fordi der er mange andre faktorer. Men vi kan selv bidrage til det. Og der kan vi så sætte de her delmål, eller vi kan måske også kalde dem procesmål, ting vi selv er i fuld kontrol over, som øger vores chance for, at vi kommer til det her slutmål, der er et eller andet sted ude i fremtiden. Så det her med at trække snakken tilbage til at sige, jamen prøv at være ambitiøs og sætte et mål, som også er ambitiøst ude i fremtiden, og så gå tilbage og så sige, hvad er det, du selv kan gøre lige nu og her, for at du kommer i den retning der. Fordi det her, der er sådan et princip, der hedder sliding edge, jeg tror også, vi har været inde på det før, altså det her med, at hvis vi gør en lille ting hele tiden, så øger vi effekten af det gradvist, og det banale eksempel er det her med, at hvis vi gør noget bedre 1% hver dag, så når vi 37,78% inden året om fremad. Så på dit spørgsmål, jamen, så handler det om det her med at sige, hjælp med at facilitere til at sætte et ambitiøst mål, og så brække det ned til, hvad er det for nogle små handlinger, der skal til. Og så sker der det nogle gange, at når man kommer ned og får fornemmelsen af, hvad er det, jeg skal gøre hver eneste dag,
at så øges ambitionen, for så kan man lige pludselig selv se, hvad sker der, hvis jeg nu gør det her, så kan jeg faktisk nå længere. Og mit eksempel var under coronakrisen, en kunde, som sad med en stor aktiv masse, de ikke kunne bruge, altså bygninger, og de havde behov for akut hvad kan jeg sige, økonomisk hjælp. Og så diskuterede vi forskellige scenarier, og da det var en medlemsdrevet organisation, så var en af snakkene naturligt at sige, hvor mange medlemmer skal der til for, at organisationen bliver selvkørende. Og så blev der nævnt et tal, og så brækkede vi det ned til, hvad skal vi gøre hver dag for at komme dertil. Og det, der skete efterfølgende i det her snak, var, at vedkommende øgede sit mål fra, lad os sige, det var 40 medlemmer, de tænkte, de skulle have, til 250, fordi hun lige pludselig kunne se, hvad kunne det føre til, hvis vi gjorde alt det her præcis hver eneste dag. Og dermed hjalp det til at blive mere ambitiøst. Det var en spændende tilgang, synes jeg, fordi det, med min tilgang til det, og det er jo spændende, når vi har de her forskellige hjerner og forskellige måder, fordi dem vil jeg jo aldrig have grebet på den måde, så det synes jeg er fantastisk, og det giver mening, at når vi er sammen med nogen, som måske af en eller anden årsag tænker, nej, det der med at lave det urealistisk stort, kæmpestort, det har jeg faktisk ikke lyst til, fordi så det demotiverer mig bare af den ene eller anden grund, eller det bare giver ingen mening, hvad det nu kan være. Hvor det giver rigtig meget mening, at det at få det brudt så meget ned, så det skaber en realisme i, jamen det kan vi jo faktisk godt, og måske kan vi endda skrue på et par faktorer her og her og her. Og det betyder, at hvis vi så tænker den fremad, så kan vi også skrue op for ambitionen. Ja. Yes, rigtig god pointe. Og jeg er jo med mit store N i MBTI'en der er det min er sådan en lidt anden tilgang, hvor det er, jeg tænker, at det er rigtig vigtigt at adskille mellem mål og visioner. Og at målene er nogen, der er tættere på og mere konkrete. Og visionen er noget, jeg drømmer mig frem i, altså noget, jeg virkelig gerne vil opnå i en fremtid. Og det er mere uhåndgribeligt. Og det faktisk er meget, meget vigtigt, at det er uhåndgribeligt. Det er mere et spørgsmål om, hvilke tilstande og følelser, jeg gerne vil have. Og derved aktiverer jeg nogle andre dele af min hjerne. Og får dermed en større mulighed for også, at forskellige hjernecentre begynder at kan arbejde sammen om at nå derhen. Så jeg arbejder med, at det er, når du giver slip på bekymringen, når det er, at du nogle gange har gået og forestillet dig noget, som du egentlig godt kunne tænke dig, men så skynder du at lukke for den. Eller du mærker en uro, og så tænker du, det kan jeg ikke alligevel. Men hvis du virkelig gav dig selv lov til at træde derud, hvor det var, at alt var muligt, og så leger vi den så lidt ind, kan man sige, og skaber en positiv stemning af, hvad er det så til stede? Hvilke følelser har du? Hvad tænker du om dig selv? Hvad tænker du om de andre? Hvordan er stemningen der, hvor du er? Hvad ser du? Hvad lytter du ind til? Dufte, smag, hvad der nu kan være. Sådan så det er hele dit sansapparat, der bliver aktiveret, og du får aktiveret hjernen til at blive overbevist om at være der. Du mærker det, du mærker din sindstilstand. Og så bliver det attraktivt, fordi det forhåbentlig jo, så drømmer man jo ikke om det, er noget, der er virkelig attraktivt, og man har lyst til at være i. Og ved at have den her følelse af, at jeg har været der, og gøre det igen, og gå ind og visualisere den, og være i den, ikke bare visuelt, men altså sanseaktivt være i den minimum en gang om dagen. Man tænker hjernen jo, wow, jeg er der, yes. Og stille og roligt, så begynder vi jo at tro så meget på det, så vi også skaber de ting, der skal til, og finder veje udenom, hvor vi ellers hænger lidt fast i, og fortsætter med de vaner, vi er vant til. Så tænker vi, jeg må gøre noget andet. Jeg må finde på noget, som giver mig en genvej, som hjælper mig til at komme hurtigere frem. Og på den måde, så kommer du faktisk også hurtigere frem. Jeg tror det er meget vigtigt, det som du er inde på der, og i sådan en målsætningsproces der benævner jeg, altså den her visualisering benævner jeg ofte som en form for affirmation, altså en bekræftelse. Hvad er det for nogle bekræftelser, der gør, at jeg synes, det her mål det er værd at gå efter? Og det her med at bede folk, eller gøre selv, gør de her bekræftelser eller affirmations meget tydelige, altså visuelt og forestille sig og have den her fornemmelse af det.
Og jo flere man kan skabe af dem, jo større motivation er der i hvert fald, fordi der jo undervejs i sådan en rejse kan komme tidspunkter, hvor man måske bliver lidt træt i koderne af den ene eller den anden årsag. Og så er det rart at kunne kaste et blik på de her bekræftelser, og så sige, det er derfor eller derfor. Og det, der sker, når det er få, jamen, så kan det godt være, at man siger, jamen, det er ikke så vigtigt alligevel. Men når der begynder at være nogle stykker, så jamen, det her, det vil jeg også gerne, og derfor gør jeg det også. Og derfor finder jeg den her ekstra motivation eller disciplin frem til at bidrage til, at jeg kommer videre med det mål, jeg nu har. Ja, det er fantastisk. Jeg tænker, at vi godt kan være bekendt at sende ud, og der er nogen, der kan gribe af i deres sommerferie. Så er det jo bare med at komme i gang. Ja.